Hvor store er problemerne med afskovningen af regnskoven? Altså, afskovningen det foregår rigtig hurtigt i øjeblikket. Faktisk er det sådan, at der hver andet sekund forsvinder et område oprindelig skov på størrelse med en fodboldbane. Og der kan man jo godt regne ud, at det bliver rigtig meget på et år, hvis man regner det sammen. Og der er ikke mere tilbage end 20% af de oprindelige skove i verden. Så derfor så skal vi have stoppet den afskovning, der foregår, hvis ikke vi lige pludselig skal stå i et problem, der hedder, at der ikke er mere skov tilbage. Og skoven den er rigtig vigtig for os som mennesker, den er også vigtig for dyrene, og den er vigtig for planterne. Og det er den, fordi at der er rigtig mange mennesker, der lever af skovens ressourcer, og der er mange dyr og planter, der lever af skovens ressourcer. Både fordi de spiser, hvad der er i skoven, men også fordi de bor i skoven. Så det vil sige, at når vi fælder skoven, så mister mennesker, dyr og planter, de mister det, man kalder deres habitatsområde, eller det område, de bor i. Så det er vigtigt, at vi sørger for, at man ikke fælder så meget skov, så de ikke har nogen steder at bo. Fordi det, der sker selvfølgelig, hvis dyr mister deres habitatsområde, det er, at de går ned, altså antallet af dyr går ned, og så er de lige pludselig udryddelsestruede, hvis de ikke har noget sted at bo. Hvilke midler tager Greenpeace i brug for at hjælpe regnskoven? Greenpeace arbejder for at redde regnskoven på mange områder, men vi arbejder, for det første arbejder vi politisk for at redde regnskoven. Det vil sige, at vi snakker med politikerne om, hvad de kan gøre og hvad de bør gøre for at sikre, at vi ikke fælder regnskoven i så hastig en grad, som vi er i gang med lige i øjeblikket. Så vi arbejder på politisk plan for at få indført en lov, der forbyder, at man for eksempel importerer illegalt skovet træ i for eksempel Europa. Og det vil sige, at vi vil jo have en lov, der gør, at man skal have dokumentation for, at det træ, man importerer, ikke er fældet illegalt. Mange udviklingslande har ikke selv ressourcerne til at kunne stoppe afskovningen, der foregår i deres områder. Og man kan også sige samtidig, at de vestlige lande er jo ansvarlige for en stor del af den skovhugst, der foregår i de lande. Så vi skal selvfølgelig også være med til at betale for, at man forvalter skovene ordentligt og ikke fælder fuldstændig ukontrolleret i de lande. Og så har vi jo selvfølgelig igennem mange år har vi jo forsøgt at stoppe afskovningen, både ved at lave rapporter og også at lave politisk arbejde, men selvfølgelig også ved at være aktivt til stede med vores aktivister, som har hængt banner op på forskellige bygninger. Det har vi blandt andet gjort på OKQ8-bygningen oppe i Sverige i Stockholm, og forsøgt at gjort opmærksom på den her måde, at der er et problem, som der skal gøres noget ved. Så det er den mere klassiske Greenpeace måde at gøre tingene på.